Jeg var så sammen, og hjertelig velkommen til den her video her. Det er lang tid siden, for det første, jeg har uploadet en video, eller det er det i hvert fald på det tidspunkt her. Jeg har ikke uploadet sådan 4 uger, hvor jeg er op til det her. Og jeg kommer nok heller ikke til at uploade 4 uger mere. Men i hvert fald, velkommen til den her video her. I stedet for at sidde og bruge 2 minutter på undskyld, hvorfor jeg ikke har uploadet, jamen så er det jo simpelthen fordi, at jeg har været fuld i gang med at renovere, og jeg har været fuld i gang med at streame og sådan noget der. Jeg har været rigtig dårlig til at filme, når vi har renoveret. Men jeg vil smule op i lejligheden en gang, og så vil jeg vise lidt af det, som vi har fået gjort inden, eller sådan gjort imens de her 4 ugers tid, hvor jeg har vist lejligheden til sidst. Fordi der er sket rigtig, rigtig, rigtig meget. Og så vil jeg fortælle lidt om den proces, vi har været igennem. Hvilke ting, vi har fundet ud af. Badeværelset, det er blevet påbegyndt. Det arbejde, der skal laves der. Vi er faktisk ved at komme nogenlunde i mål. Jeg vil sige, i forhold til nedrivning, så er vi faktisk færdige med det mest. Og vi er faktisk begyndt at bygge noget op nu. Så det er jeg rigtig glad for. Og pt. Så er målsætningen, at vi skal have, den skal stå klar 1. juni. Og hvis den ikke gør det, så skal jeg hænge rigtig godt op i mig selv. Og så tage jeg fri fra YouTube streaming i de dage, det tager for at lave den færdig. Fordi at, så er det simpelthen også trukket for langt ud. Grunden til, at det tager så lang tid for at lave det, det folk tænker nok, at sådan en renovering tager ikke mere end en måned. Og sådan noget der. Men det er fordi, jeg skal gøre det, imens jeg passer YouTube og min streaming og det ene og det andet. Der. Jeg kunne godt optage hver dag, jeg sad og renoverede, men altså, jeg ved også godt selv, at spændende nok at følge med i de her renoveringsvideoer her, men ja, det er ikke så spændende igen at så se mig, der står og skraber tapet af i 10 minutter, og så bare speedet op. Så det har jeg lidt skundet for. Men lad os hoppe op i lejligheden en gang, og så kan I se, hvor langt vi er kommet. Alright, hvad så sammen? Jeg står i lejligheden lige nu, og som I kan se, så er der en kæmpe, det hul i væggen, der engang var. Der er nogle spæplader på nu. Og det er fordi, at vi har lappet det til, og det har vi egentlig gjort nu. Der er nok nogen, der tænker, hvorfor vi ikke har mudret det til. For det første, så er det lidt overdrevet mur. Blandet. Jeg ved ikke, om jeg gerne vil have åbnet det hul der på et eller andet tidspunkt igen. Så det er en del nemmere at lukke det på den her måde der, fordi det kommer ikke til at gøre den store forskel. Jeg hørte noget fra en mur, at noget med indeklimaet, når der, det vil være sådan, der var en lille forskel der. Men det vi har gjort, det er selvfølgelig smidt de her OSB-plader udenpå. Og så kommer vi en gipsplade på det, og så kommer vi til så også bare det ud i et, som I slet ikke kan se, der er noget hul. Lidt bagved, så har vi egentlig bare lavet et træskelet, så vi har lavet en taphinde, vi har skruet fast i gulvet. Så har vi en, vi har skruet fast i i murstenene her, så har vi skruet en overlægger på, og så har vi også skruet, skruet ind i der, altså sådan helt vejen rundt også. Og så har vi lige lavet nogle, jeg tror en pind i midten, eller to eller sådan noget der, lige for at give den noget støtte. Og så har vi egentlig smidt isolering ind bagved. Så er det egentlig svært end det. Jeg tror, at det tog os lige noget tid i går, men det var fordi Niki han hjalp mig at sætte det op og sådan noget der. Og så skulle jeg lige lære, hvordan man selv gjorde det. Så, men som I kan se, mange af rummene her, de har fået helt glatte væg. Der er selvfølgelig nogle små stumper noget. Noget gammelt tapet her, men det er ikke sådan totalt væsentligt, så længe det ikke er sådan nogle kæmpe klumper der med det helt gamle tapet. Men det er simpelthen fordi, at vi har fået gjort alle vægge klar stort set i alle rum, hvis vi går ind på mit soveværelse en gang. Så kan I se her, den her væg her, den er clean, den her væg den er også clean. Den mangler selvfølgelig, fordi det er sådan noget gipsvæg, men den er også clean den der. Så det vil jeg bare skal have gjort, det er at spartle over i de fleste rum, og så skal gulvet selvfølgelig slibes herinde, men også her i gang. Fuldstændig clean væk. Og det vi egentlig mangler nu, vi skal også have noget i gang med badeværelset. Så jeg har fundet nogle fliser, som vi skal bruge. Og jeg ved faktisk ikke, hvor de står henne. Jeg tror faktisk, den flise, vi vælger at gå med, står lige her. Fordi i stedet for at så vælge en flise ude ved et eller andet flise, whatever. Nu har jeg været for noget, der hedder Flisemagasinet og Mosaikhjørnet og sådan noget der. Men så i stedet for at bare vælge en flise og tænke, jeg håber den går, så tager man det med hjem, og så lægger man dem på gulvet. Og så ser man, hvordan lysen falder og sådan noget der. Og så er det faktisk den her, vi ender med at gå med. Jeg ved ikke lige, om man måske tror nok det samme lysindfald herinde. Så der er det samme vindue, der er på badeværelset også. Så vi kan se, så er sådan en dejlig lys flis der. Og så kommer de selvfølgelig til at være over gulvet, 60-60. Inde i brugskabinen, der skal selvfølgelig være fliser. Så der tager vi sådan nogle, tror jeg, ret matte, hvide fliser. Hvor der så skal kun være horisontale fuge. Og så guys, det er en ny dag i dag, og jeg sidder faktisk lige og streamer lidt her. Synes til, at vi skal også jackstyle, men i hvert fald, så er der blevet bygget lidt siden sidst, og nu er der ikke nogen mur heroppe og så videre. Så jeg tænkte lige at vise lidt af det, som jeg kunne vise sidste gang, fordi at de var selvfølgelig fuld i gang med at arbejde. Men som I kan se, der var et skab herfra, hvis I kan huske i de tidligere videoer her. Så hvis man står her, så har det normalt været et skab derinde, men det skulle jo så bygge bruser ind i. Så når man kommer ind på badeværelset her, så er de allerede for bygget sådan skelettet eller forskalningen til luft. Og det er så, at man skal ud der, fordi den her knæk her, der er her, den skal sættes længere op, helt op i toppen, så i stedet for at gå ud her. Så den er de også i gang med lige at få rillet ud til, så man kan få lavet den. Men så kan man se, at brugskabinen derinde, væk til toilet der, og så badeværelsesmøbel der, altså vandhæn og vask og sådan noget. Så det bliver godt. Min plan i dag er, at jeg skal have sat, eller jeg skal have fået skrabet alt det her tapet af, fordi at ja, det er det, jeg fik besked på, at jeg skulle i forhold til prisen, eller så vil det blive lidt dyrere. Desto mere man skal gøre selv, desto billigere er det. Men ja, det er egentlig bare det, jeg vil vise, fordi at, det er planen for i dag, det er, at vi skal have lavet
det der tapet ind på det rum. Og så, så skal jeg lige finde ud af, hvad der skal ske. Nike kommer måske senere, og så har vi de her gipsflader, vi måske skal sætte op. Så det får man godt nok. Det ser jeg frem til. Spark mig i gang. Ja, jeg fik jo vildt vist lidt tidligere, men det vi lige havde været i gang med indtil videre, det har været heroppe i et timer. Jeg lavede så meget igen. Men det er fordi, vi bare stod og hyggesnakket lidt, fordi der kom ind fra min chat, der hedder Mark, som lige hjalp mig lidt i forhold til, at han blev uddannet elektriker. Ja, det er ved at blive uddannet. Han gav mig lidt i forhold til, hvad der var smart at gøre i forhold til nogle elløsninger og sådan noget der. Men i hvert fald, der var også noget klam tapet der på. Det har vi fået af. Og det vi faktisk har gjort i hele lejligheden, fordi noget tapet kan være rigtig svært at få af, afhængig lidt om, hvis det er tapet, der er nemt at få af, jamen, så kan man bare bruge en damper, og det har jeg også fået at vide. Men det, der er nemmest at gøre, og det, der er mest effektivt, det er, at man skærer riller med en hobbykniv. Sådan noget der. Det kan man nok godt dampe af. Eller bare sådan krat væk. Men i hvert fald, så kratter man bare huller i. Og så på langs og på tværs og det ene og det andet. Og så tager man noget tapetopløser ind i sådan en, jeg tror sådan en, der koster 80 kroner ned i hjem og fix eller sådan der. Så fylder du den op med tapetopløser, og så kan du så, og så selvfølgelig vand, så sprøjter du så det på væggen. Og så, så kommer det egentlig ind under limen. Det er totalt smart, og nok også den mest effektive måde at gøre det på, hvis man har noget tapet, der virkelig er træls. Nu kan man se, at det her det er mere maling end det tapet, så det tror jeg bare, vi lader sidde. Så, men så kan I se her, så har vi gjort det her vådt her, og det kan man jo bare tage. Hvis man lige tager den her en gang. Altså, det er så nemt at få af, så der kan man godt bruge en damper til sådan noget tapet der. Men i og med, at det har sat rigtig godt fast på hele lejligheden, så er den anden metode været effektiv, og det håber jeg måske I kan gøre brug af, fordi noget tapet kan være fucking træls. Især fordi hvis I ser det her tapet hernede, der vi har lige et hjørne her, hvor vi har ikke har gjort det hele endnu. Men I ser det her, det er jo bare normalt tapet. Og det kan man stort set bare tage med en finger og skrabe ind under. Men fordi der har været sådan noget helt vildt tyndt noget som det her, som hvis man gør det suger ikke til sig det her, så når man gør det vådt, så sker der ikke en skid, så man skal lige rille det en gang. Man kan også se det her. Det er så fint, og ikke til at komme igennem, så der skal man lave dybe briller, og så sprøjte noget tapetopløser på, og der er det, i stedet for at man kan bruge malerpensel sådan til at få det på, så bare den der trykluftsrenser, eller hvad det hedder, jeg ved ikke hvad det hedder, men det er simpelthen brugt ud til normal ukrudt og sådan noget. Fyld op med tapetopløser vand, bum, sprøjte det på, og så lader det sidde i sådan 15-20 minutter, og så er det en del lidt at tage. Det her der er nemlig fået noget, og det er sådan rimelig lidt at få af. Så, godt tip til jer, der er renoveret derhjemme, men ikke lige har en idé om, hvordan fanden I skal få jer, fordi det kom fandme som overraskelse, at det tapet der, hvor træls det meget for ikke. Og så er Nicky og Mark, de er ved at arbejde på gipsvæggen, tænker jeg. Er I gang med at måle op, eller hvad? Hvad? I gang med at måle op? Vi er i gang med at måle op. Den hænger fandme godt nok. Så ja, så har vi så de her fliser herinde. Det var dem, der murer, der var koblet med, men de ligner slet ikke den, som jeg havde vendt. Så dem går vi ikke med. Den der derimod, det er til vægflisen. Den tror jeg faktisk, vi ender med at gå med. Så bare i stedet for, at den er blank, så skal den være mat, og så skal den være 120x40 i stedet for 30, for jeg tror, sådan, desto større man kan have det, desto mere rummeligt bliver det. Men så igen, desto højere den bliver, desto mere kvadratisk bliver det også. Fordi den kommer ikke til at være 120, fordi så dyb er brugskabinen ikke. Så jeg tror, 30 bliver for småt, 40 bliver sådan lige tilpas, og 50 bliver måske for meget. Jeg tror, 120x40 det bliver en helt rigtig vægflis, så det er godt nok. Og det, der så skal ske formentlig, forhåbentlig snart, der er alle de her radiatorer kan blive afmonteret, for så kan vi få blandet gipsen af herinde, vi kan få det sidste tapet af ind i de andre rum, og så kan vi begynde at rulle spejlet ud over det hele. Det glæder mig fandme til, mand. Fandme godt nok, så her. Tror du, det er godt nok, at vi lige tager tømmerens mål her? Væk med dem. De må sgu finde en overflade, der ikke skal af. Brug et word, du. Jax? Ja. Fuck, det kamera også bare stod ud, mand. Klokken er nu 21:36. Vi lige får vores første klage. Bilen er ikke helt. Hvad har vi lavet i dag? Det har været vigtigt. Nej. Skal I se, hvad vi har lavet? Hvad der er en her hjælpe med? Vi har forladet det her her til vores walk-in. Og så, fordi til at starte med, så tænkte vi, at jeg tænkte, at den skulle være her. Åbningen. Men den væk her. Fordi hvis vi har en overlægger i, så kan vi ligesom ikke komme helt dagen under, fordi vi skal lige stikke 10 cm ind. Så vi er nødt til at smide den herover, men jeg tror også, det er lidt bedre, fordi i stedet for... Jeg tror, det er sådan lidt, det er lidt over i, når man ikke kunne få lavet andet det der. Man kan også lade det i midten, men jeg tror, det er så langt over som muligt, det er bedst, fordi så har man ligesom det her plads herinde bagved. Hvor der man kan stille en kommode, eller man kan hænge bøjler, eller en eller andet, sådan noget, eller hylder. Så jeg tror også, det var den bedste beslutning. Det var ikke ligesom det, jeg havde forestillet mig, det så pænest ud. Jeg tror da først, man får sat det hele op. Man får indtalt en reol, en eller anden høj reol eller et skab herovre i hjørnet, et eller andet, eller man får måske sådan et slide door system, hvor man har reoler her, så kan man slide ind og så gå ind, så tror jeg, man får lavet meget fedt. Det kan man nok få lavet custom made, eller så laver man det bare selv. Og så har jeg puttet PU-skum, er det ikke det, der hedder? Jo. PU-skum, hen langs den her, for lige at skabe noget lydisolering, og for lige at alle de huller, der nu engang er, lige få fyldt dem ud, og så skal så spare den over det. Og vi endte med at tage en dobbelt gipsplade på, fordi at, ja, det var ikke tyk nok, den der gamle. Når vi skal købe næste gang, skal vi ikke bare købe tykker dit gipsflade.
En tyk gips, så? Ja. Nej, bare to. Køber man to? Ja. Så er det så. Så det ved jeg ikke lige, hvordan vi gør det endnu, men jeg tænker også bare, at I får lov til at se den her video, når vi gør det. Vlog, vi er tilbage i lejligheden. Og det vi har fået lavet siden i går, fordi at vi slutte lige i vloggen her i går, vi havde fået rillet det her ud. Nu har jeg fået rillet det hele ud. Super fedt. Lige han er i gang med at... Vi er i gang med at sætte en skillerumsvæg op. Vi har ikke lige fået OBS og gipsplader nu til den. Men vi sætter lige skelettet op, fordi så når vi har OBS-pladen sådan der, så er det bare lige med at smække det op. Og så har jeg fået skruet en masse skruer ud ved den her gipsvæg her, fordi der sidder nogle yderskruer på den yderste gipsvæg, hvor vi smider ny op på. Og så har jeg lige fået, cleanet rigtig meget op. Før var der helt rødt gulv i går. Det har vi lige fået støvsuget en gang og fået fikset. Og så har jeg skåret lidt til herinde. I kan se her. Alt det her skum her, som vi smed på i går, det har jeg lige skåret til. Fordi sådan her, så kan man bare spare et lår, og så skulle det gerne være sådan nogenlunde isoleret imellem. Så det er det, vi får lavet i dag. Og vi har også fået ryddet en del op, fordi der har været en masse murbrok for i går. Det har vi også fået ryddet op. Vi kan se, at gangen er fyldt med murbrokker. Så det skal vi lige have ryddet op en gang også. Så vi får lavet det i dag, så vi har haft en rimelig produktiv uge. I har jo kunnet få med over de sidste par dage, hvad der er sket i den blog her. Så jeg synes, vi er kommet godt, et godt langt stykke den her uge her, hvilket jeg er glad for. Det går der fandme fart på nu. Og så sammen, og velkommen til, det er noget tid siden sidst, jeg har optaget til den video her. Og det var fordi, jeg egentlig ikke havde fik den færdiggjort sidste gang, så jeg havde ikke rigtig en afslutning. Så jeg havde ikke rigtig fået den redigeret. Så jeg tænkte sådan, okay, så venter jeg lige til at få lavet en slutning nu her. Men vi er kommet en, jeg ved også ikke meget længere, vi er kommet siden sidst. Men i hvert fald, vi har fået ryddet op en gang. Det er i stuen her, den har været en kæmpe bunke af affald her. Det har vi selv fjernet, så kunne vi spare nogle penge, fordi jeg har aftalt med muren, at vi kunne sådan få et vist beløb af prisen. Hvorimod de ikke skulle bruge tid på at fjerne affaldet, fordi de skal selvfølgelig have normal timeløn for at fjerne alt det affald der, så tænkte jeg sådan, det kan jeg lige så godt selv gøre så. Så det vi selv får kørt væk, så er de faktisk kommet ret langt med badeværelset. Der var ikke det tryk og skuld her sidste gang i så med. Eller det ved jeg ikke var. Så nu har de fået støbt gulvet, og de har fået sat op til det væggen med toilet, og de har fået sat op til gulvvarme, og de har fået isoleret det gamle rør, der endte faktisk med at komme problemer ovenpå, fordi rørene de var utætte. Så der kom faktisk noget trouble der. Men så her har de fået smidt ind til bruseren, og så kommer der til at være sæbeøl her, hvis sandsynligt. Så der er Unidry dernede, den er ikke smart. Så skal vi også lige have fjernet de her fra der var inde bag radiatoren, hvor der var fliser før. Så det begynder så småt at ligne noget. Jeg tror ikke, der går mere end et par uger, så er toilettet færdigt i hvert fald. Det kan vi jo lige få sat gang i det hele herinde også. Vi får afmonteret alle radiatorerne også, hvilket er ret lækkert, fordi så kan vi nemlig komme ind bag det her, fordi det har jeg lidt ventet på at kunne komme ind under det her afmonteret. Vi skal faktisk også ind bag det her, lige skære ind og så lige se, hvad der er inde bagved. Fordi hvis der er mug og skimmel og svamp derinde under, hvis det ikke er isoleret rigtigt, så er lidt noget pæs, fordi at det er fikset, og det kan man muligvis, måske ikke, alt afhængig af hvordan muren er lavet. Nu tænker jeg umiddelbart, det vil mursten derude fra, og så ind her, så det burde ikke være noget problem. Men det må vi finde ud af, det er i hvert fald det, der er på programmet. Og så skal der også rilles hen over hele væggen her. Så men det tænker jeg, at vi gør en gang i næste video, for så tænker jeg, at jeg får redigeret den her færdig her, så I ligesom kan følge med i processen. Og så må jeg få startet en ny video til et andet projekt her, fordi den er ved at blive god langt, den video her. Så guys, hvis I nød den, og hvis I gerne vil se flere videoer fra, hvor jeg renoverer min lejlighed her, så smid gerne en like på videoen, og så ses vi bare i min næste video. Peace out.